Goddag og velkommen til Musiknørd. Musiknørd er et program, hvor jeg vil give en introduktion til nogle musikalske ting. Og det bliver en masse forskellige ting. Det bliver mest inden for den elektroniske genre, altså synthesizers og hvordan man bruger computeren og forskellige ting. Men i dag så bliver det så trommemaskinen. Trommemaskinen, de har jo en forholdsvis lang historie i musikken. Der kom allerede i 1932 kom der en blev der udgivet en lavet en rytmemaskine, der hed en Rytmikon. Den var kendt for at være super svær at bruge, så det var ikke rigtig noget der blev gjort mere ud af. Der blev udgivet den her, så gik det en lang tid før man ligesom udviklede på den teknologi som blev lavet, det kan man sige. Og det er først i 1960'erne vi begynder at se nogle mere kommercielle produkter inden for rytmemaskiner, ja, trommemaskiner, hvad man nu kalder dem. Men det var stadig ekstremt dyrt, og det var stadig ret begrænset, hvad man kunne med dem. Alle maskinerne, der blev udgivet i 60'erne, og sådan set også 70'erne, det var, eller i starten af 70'erne, det var preset-baseret. Det vil sige, at du kunne ikke rigtig programmere dem. Du kunne ikke sige, her skulle der være en lille tromme, her skulle der være en stor tromme osv., som du kan på nogle nyere modeller. Du kunne simpelthen bare vælge, at du ville have den her rytme, og så spiller trommemaskinen en præprogrammeret rytme. Så det var også forholdsvis begrænset, hvad man kan få ud af den, men det hjælper stadig rigtig mange på alle mulige forskellige måder til at lave musik og have noget at spille op af, noget trommeværk. I 1972 kom den første programmerbare trommemaskine, så hvilket egentlig revolutionerede det marked ret meget, nu hvor man selv kunne bestemme, hvor de forskellige rytmer skulle plukkes ind, altså hvor du som sagt bestemme, hvor vil du have lille tromme, hvilket slag den skal være på, og så videre. Så det er jo en ret hård game changer inden for det felt. Men det var først i 1980'erne, hvor det virkelig sådan tog fat, og det er så der, hvor der blev udgivet trommemaskinen TR-808, og det er måske den mest ikoniske trommemaskine. Det er den er blevet brugt på den her, hvis du hører house musik eller techno musik, så er det sjældent at det er svært at undgå den her trommemaskine simpelthen. Og hvis du har danset på et eller andet dansegulv, så har du højst sandsynligt danset til den trommemaskine på et eller andet tidspunkt, eller dens lillebror eller bror TR-909, som har en lidt anden lyd, og som også havde en forholdsvis stor impact på musikken og forskellige ting, men det var mest TR-808'eren, som er sådan den mest ikoniske. Hvis du hører meget hiphop, så vil den også være til at finde der. Men generelt set, så vil du også kunne høre den i alt mulig musik, alt mulig popmusik osv. Så når man først er begyndt at, ligesom at kende den lyd, så vil man lige pludselig begynde at finde den overalt. Og det synes jeg egentlig er ret fascinerende, at en enkelt trommemaskine, den kan have fyldt så meget i musikken. Så det er også derfor, at jeg endte med faktisk at købe en Korg, en Volca, som er en model af den gamle. Den gamle er meget større, I kan se her. Den gamle er væsentligt større, så det er det nye en, som firmaet Korg de har udgivet, som er meget mindre, men har en del af de samme features, som den gamle model har. Og så er den også væsentligt billigere. Den går til, jeg tror, du kan købe den til 1300 ny, og hvis du er heldig, kan du finde den brugt til 800. Så det er en dejlig, nem maskine at få fat i, og ikke alt for dyr. Det er selvfølgelig mange penge, men hvis man er interesseret i det og gerne vil lege med det, så er det i hvert fald en god måde at starte. Også hvis man bare er interesseret i elektronisk musik, så er det rigtig sjovt at have noget at pille ved. Meget elektronisk musik, det foregår jo inde i computeren, så min erfaring er, at jeg har tit gået meget død i at lave musik, simpelthen fordi at jeg savner at have noget at pille ved, egentlig nogle knapper og noget, der ligesom er lidt mere intuitivt egentlig. Så det er egentlig grund til, at jeg synes, at den her maskine er super fed. Og der er selvfølgelig uendelig mange trommemaskiner, men den her, det er et remake, eller hvad kalder man, en genproduktion af en gammel klassiker. Så den vil jeg vise lidt sådan, hvordan den fungerer, og også lige vise lidt, hvordan man laver et beat fra bunden på den. Så det bliver sådan forholdsvis overfladisk, og ligesom med det meste, man skal lære, så er det selvfølgelig meget nemmere at lære, hvis man har ting i hænderne.
Så hvis du ikke lige har sådan en her, hvilket jeg ikke går ud fra, at du måske sidder, når du selvfølgelig har går op i sådan nogle ting, så kan det godt være, du har en. Men hvis du ikke har en, så kan du bare bruge den her video som en lille sådan, teaser til, hvad du måske selv vil kunne få ud af det. Og så hvis du ender med at købe en lignende maskine, så kan du eventuelt gå bag til den her video og se, om det var noget, du kunne få noget ud af. Så ja, det var lidt en trommemaskine. Nu vil jeg gerne vise, hvordan den fungerer. Så det tager vi nu. Yes, og her kan I så se den tændte trommemaskine. Jeg har et jackkabel her, som egentlig bare er et mini-jack, som man har i telefonen, som går over til min computer for at optage. Og så herover har jeg det, der hedder et midi-kabel, og et midi-kabel, det bruger man i mange forskellige elektroniske instrumenter, og det er egentlig til at sende beskeder. Det kan for eksempel være, hvis du har et keyboard, kan du sende beskeder til din computer, hvilke toner den skal tage. Eller hvis du har en computer, kan du også sende tempoet for eksempel til en trommemaskine. Så hvis jeg har noget musik på min computer, som spiller for eksempel et track, en bas eller noget, der kører i et bestemt tempo, så kan den ligesom sende tempoet hertil. Så det er ligesom for at synke det hele op i takt. Det der er med en sequencer, det er at eller en trommemaskine, det bliver typisk kaldt en sequencer, og en sequencer, det, eller en sekvens, det er jo ligesom et afgrænset område på en eller anden måde. På en trommemaskine, så er det typisk sat sådan op, at man har en sekvens af nogle forskellige slag. Her på den her trommemaskine er det delt op i 16 forskellige slag. Så når du kan se den her, nu har jeg trykt play, så nu kører den her igennem, og så hvis jeg sætter en tone der, så spiller der en stortrum. Og når den er kørt hele vejen igennem, så er der ligesom gået én takt. Så du har én takt delt op i 16 slag. 16 dele, kunne man også kalde det. Hernede har du ligesom, hvilken lyd det er, du bruger. Du har en kick til at starte med, du har en snare eller en lille tromme. Du har en stor tom, en low tom, en high tom, en lille tom, hedder det på dansk. En CL hi-hat, det står for closed hi-hat. Og en OP hat, det står for open hat. Så har du et clap, et klaves, agogo og crash. Det giver nok lidt mere mening, hvis jeg spiller lydene. Så vi har en kick her. En lille tromme. Tjekker lige her. Og en low, stor tam hedder det, en lille tam, en hi-hat, en open hat, en clap, klaves, agogo, som jeg har ingen idé, hvad en agogo er, men den lyder sådan her på den her i hvert fald. Og så har jeg en crash. Med lydene der kan man modificere dem på forskellige måder. Her kan man modificere kicken. Her kan du snæren, tommen og hatten. Så for eksempel hvis du har kicken, så kan du gøre den længere. Så du leger med den, og så har du pitch, altså tonen. Det kan godt være lidt svært at høre, men her er den højere op, end hvis jeg tager den her ned, så bliver den dybere. Og så har du et klik, som er hvor meget klik der kommer på stortrummen. Det kan godt være I kan høre det, hvis jeg gør sådan her. Her er der ingen klik, så kommer jeg klik på, så bliver den lidt mere spids i det. Så har du snæren, som du har længde på, decay, som det også hedder på kick, altså hvor lang stortrummen var, og så hvor lang lilletrummen er. Så gør den helt kort og fin og længere her. Og på samme måde har du pitch. Og så har du sådan noget, der hedder snappy, som det smadrer den lidt op. Jeg ved ikke helt, hvad præcis det gør, men det tilføjer en eller anden form for forvrængning. Så har du tom igen, længde på dem. Og så pitch. Og så har du hats herovre,
og det er, hvor lange de er, og så også noget, der hedder grain, som jeg tror også er en form for pitch af en art af tonen på den, I kan høre her. Den kan lyde meget spacey. Du kan også gøre længden her. Og på de andre samples, der har man noget, der hedder PCM speed, som jeg heller ikke helt ved, hvad er, men det ændrer også lyden. Så det er meget sjovt at lege med. Men sådan nogle ting, altså PCM speed, man kunne godt gå ind og undersøge, hvad det var, men jeg har lidt den holdning, at det vigtigste i musik, det er sådan set at lytte til, hvad du hører. Så det er selvfølgelig godt at vide en masse ting, men i stor grad så er det vigtigst altid at stole mest på sit øre, og ikke hvad du har læst. Det er din intuition, der ligesom laver musikken, og ikke et eller andet information, du har med. Det hjælper altid at vide en masse, og det er også derfor, jeg laver de her videoer, så I kan få en introduktion til det. Men sådan noget som PCM speed, det er ikke lige noget, jeg har brugt tid på at undersøge. Så er der også tempoet her, som styrer tempoet langsomt, hurtigt. Så har du part level, som når man scroller hen til en bestemt ting, for eksempel kicken, så kan du skrue op og ned for den, så en kicken kan være højere eller lavere end noget andet, og en volumen på masteren. Masteren er sådan et udtryk, man bruger for ligesom den sidste overordnede volumen. Så det er den, hvis jeg skruer helt ned for den, så kommer der ingen lyd. Hvis jeg skruer op, så skruer jeg op for alle lyden. Så er der to forskellige modes. Der er step mode, og så er det det andet mode, som ikke er step mode. Der kan man bare trykke og spille. Der kan man ligesom spille live. Men hele ideen med en sequencer, det er, at du ligesom kan programmere sekvenser og lade trommemaskinen spille for dig. Så det går jeg ind i, og så vælger jeg en stor tromme. Så sætter jeg den, jeg vil gerne have en der, så trykker jeg play. Og så har jeg sådan set allerede et loop, et meget simpelt loop, og så er det jo bare med at lege. En sjov ekstra ting med den her maskine, det er, at det har en stutter-effekt, og det er en slags delay. En delay, det er, når man har en effekt, som gentager en lyd. For eksempel hvis jeg spiller, nu kan jeg lige prøve at høre det her, nu muter jeg lige kicken, det vil sige slår den fra, så går jeg hen på klappet her, og så får den sådan en delay effekt. Der kan man selv bestemme, hvor meget det skal være, og hvor hurtigt den skal gentage. Det er super sjovt at lege med. Det er fedt, at lige er noget til at noget ekstra ud over bare lyden i sig selv og lege med. Det er altid godt. Men nu går jeg tilbage til loopet her med en stor trum. Og så har vi ligesom et trommeloop, og så kan man jo bare selv lege videre med at programmere de forskellige ting ind. Det kan også være, at man har en klaves. Det kan også være, at man synes, det bliver for meget, så kan man sådan tegne en rytme ind på klaves, og så kan man slukke den her muten, som jeg gjorde før. Så hvis man spiller live, så kan man jo sådan hurtigt tegne nogle ting ind, før man spiller live, og så kan man tænde de forskellige ting. For eksempel, hvis man starter kun med stortrummen, så venter man lige til sangen ligesom går i gang, og så kan man så tænde det, man nu vil have. Og det fede ved sådan en maskine, det er, at den er jo egentlig ret begrænset. Du har ligesom nogle valgmuligheder, du kan bruge, og så er det ligesom det. Du har en lille boks, og med ikke så mange valgmuligheder. Det er nogle gange så
virkelig måske lidt dumt, men det, for mig er det i hvert fald noget, der hjælper min kreativitet rigtig meget. Hvis du sidder med 1000 valg hele tiden, så er det svært nogle gange at komme i gang. Så hvis du skal sidde og lave et trommespor til et nummer, eller bare vil sidde og lege med en trommemaskine, så er det faktisk for mig i hvert fald super motiverende og super sjovt, at der er så lidt at lege med. Fordi så handler det om at få det bedste ud af det, man har, og ikke at hele tiden skulle genoverveje, jamen skal jeg have den her lyd, skal jeg have den her lyd. Fordi hvis du for eksempel sidder på en computer, så vil du typisk have adgang til 1000 forskellige trommelyde. Og så kan det være tage lang tid bare at komme i gang, men her har du ligesom de lyde, du har, og så må du så modificere dem derfra. Så det er det, jeg synes er super fedt ved en trommemaskine. Det er ligesom, at den er så begrænset. Så det er ligesom op til dig selv at få noget ud af det.